Jeg har lige et lille trick til, hvordan man kan få sådan nogle fine spillepladesider eller holdstyr, hvis man har en masse små billedkort, man gerne vil have samlet. Prøv at se med. Det er ikke fordi, det altid er den allerbedste løsning, men det er tit den nemmeste løsning at lave noget med nogle små billedkort. Her har vi sådan nogle her. Det ender jeg tit ud i at have forskellige opgaver med. Og når jeg så giver det til folk, så kan det godt være lidt noget rod med små kort over det hele. Hvis de får det samlet i en mappe, så bruger jeg nogle gange de her chattekker, som er lavet til Pokémon-kort og Magic-kort og alt sådan noget. Hvor det er inddelt i 5-9 rum på forhånd. Men det er ikke altid, at de små kort, man skal bruge, så passer ned i. Her der er de lidt for små, så de bliver rumlet lidt rundt. Man kan også risikere, at de er for store, så de ikke kan komme ned her i bredden. Der er også det problem, at selvom jeg så har fyldt en masse små kort herned i, hvis barnet så har en mappe, der bliver vendt på hovedet, så kan man godt risikere, at det går ud alligevel. Og så står man med en masse forskellige ord ud over hele gulvet, som ellers før var organiseret rigtig fint i for eksempel udsagnsord med forskellige typer endelser, eller de ord, vi er nået til, dem, som vi ikke er nået til endnu, og dem, som vi er færdige med. Det ryger lidt, når det hele ryger på gulvet. Men altså, som sagt, nogle ting er klart på de her, man køber, men nu skal I se mit trick til at lave nogle selv. Som den her for eksempel. Det er, der har jeg godt ville have haft en med 12 af en eller anden årsag, hvor det skulle være den her størrelse. Det har jeg gjort, da jeg har taget et helt normalt chatek, og så har jeg puttet det i min symaskine. Jeg ved ikke, om I kan se. Så bare syet. Og så klippet åbninger der, hvor jeg har brug for dem. Og som sagt, nogle gange der kan det være en god idé at have dem på den her normale led. Men andre gange kan det også være meget rart, at de er på den anden led, sådan så at de ikke så nemt falder ud af mappen. Det har jeg for eksempel her. Her der er hullerne op for oven. Og der kan I se, der er det jo en meget speciel størrelse, som af en eller anden grund var den gode idé i det her tilfælde. Og det er ikke særlig svært at sy i det med symaskinen. Man skal tage den lidt langsomt, så man skal ikke se brrrr derudaf, men bare lige tage den stille og roligt. Man kan også lave det nogle flotte farver, hvis det er det, man har lyst til. Så det er tippet til at få styr på alle sine små kort, hvad enten man vil opbevare en masse kort, sorteret efter forskellige kategorier, eller hvis man for eksempel vil lave sin egen spilleplade til nogle kort, eller har nogle billedkort, der er en lidt atypisk størrelse.